folk spørger mig tit sådan helt fred, hvordan, altså, hvordan bliver du verdens lykkeligste smed, for eksempel? Eller, hvordan holder du sig godt? Og så tænker jeg, altså, svaret er ganske simpelt. Chin-ups. Og hvis ikke vi vil lære, så vil jeg demonstrere det nu. Og i samme sammenhæng vil jeg faktisk gerne udfordre alle jer fitness, selfie-typer, crossfit-drenge. Hvor mange chin-ups skal jeg have? Kommer her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Kom så, 22.